Velkommen til Fladhjernes TV. Det er vinter. Vi er midt i januar. Det er pissekoldt udenfor. Det er gråt og vådt og træls. Så jeg går herinde i varmen og gør Nimbussen klar til næste sæson. Og en af de ting, jeg skal kigge på, det er karburatoren. Den skal renses og gås efter, så den bliver klar til at komme ud på vejen igen. Jeg plejer altid at skille min karburator ad i løbet af vinteren. Lige at få den gjort ren, få den gået efter og se, om alting der er, som det skal være. Ved at lige gå den igennem her inden sæsonen, så plejer det i hvert fald at betyde, at man kan køre sådan ret problemfrit hen over sommeren eller igennem sæsonen. Der skal ikke så meget til. Luftfilteret, få det smidt i noget fortynder eller et eller andet form for opløsningsmiddel, så det bliver renset rigtig godt for snavs og støv herinde i grydesvampen. Og når det er fint og rent og tørt, så fyld det op med noget tynd olie, lad det dryppe af, og så er det klar til at montere igen. Så behøver man ikke gøre mere ved det. Selve karburatoren. Af med chokerspjældet. Mit chokerspjæld, det sidder her med sekskantede bolde, til forskel fra mange, der har et ligekærvehoved. Og det er faktisk ikke nødvendigvis nogen fordel at køre med sekskantet. Det kommer vi lige tilbage til, når vi skal montere den. Jeg kan se, at den ene her, den er faktisk så rusten, så jeg næsten ikke kan trække den ud. Den skal i hvert fald gøres ren. Sådan. Den her skrue ud, hvis jeg kan det. Fjeder og en kugle. Og det kunne også godt se ud, som om man burde give det lidt fedt. Nu kan vi ikke skille mere ad på chokerspjældet. Hvis man skal have akslen ud, så skal den her lodning varmes op. Det skal vi heldigvis ikke ud i nu. Det er kun, hvis der er sådan ligefrem skader på noget af det. Så det er, som det er nu. Klar til at komme i bad. Så er det bare op i skruestikken. Man bestemmer selv, om man starter ovenfra eller nedefra. Vi tager det ovenfra i dag. Det første vi møder, det er den her låsering. Som bare vippes op med en skruetrækker. Væk med den. Og så tager vi simpelthen bare fjeder og gasstempel op. Og har vi nålen, der på en 38 karburator, ligesom den her, sidder løs, og så er nålen konisk. Det lægger vi lige lidt til side lidt. Ind med benzinslangen. Den kunne man også bare have lavet sæde over på tanken, hvor vi tager den med af. Sædet til svømmeren, eller til svømmerventilen, er vist nok en 14'er, ja. Og der har vi selve nålen. Så kan vi sådan set ikke tage mere af i toppen. Vi kan tage vores stilleskrue til tomgangsblandingen ud. Jeg plejer lige for en sikkerheds skyld at notere mig, hvor skruen den står henne. Jeg vil lige prøve at dreje den. En halv, en hel, halvanden, 2.
Så sådan cirka 2,5 omgang ud. Det er ikke sikkert, at vi ender der igen, når vi kommer til at justere, men det er meget rart lige at holde øje med, hvor den stod, når man startede. Den skal bare skrues ud med fingrene. Og stille skruen her i bunden til tomgangshastigheden. Skruer vi også bare ud. Den er også godt beskidt. Det trænger virkelig til at blive gjort rent, det her. Sådan. Det var toppen. Så vender vi den bare om. Bunddysen. Der står et tal her. 18 står der på den her. Det kommer vi lige tilbage til, hvad det betyder. Så har vi en fjeder. Og ovenover fjederen, der skulle gerne komme et accelerationsstempel ud her. Kom der. Så har vi kun én ting tilbage, der ligger rasler hernede. Det er selve svømmeren. Det har vist nok en gang været 19 af det der. Så er der nogen, der har været ved at skrue lidt i det. Og så bagefter er det været ved at file. For at gøre den sekskantet igen, eller i hvert fald forsøge på det. Det er ikke lige den kønneste dæksel, jeg har her, men det går. Og der sidder en tynd pakning her. I øvrigt så er det en god idé at lige holde øje med, hvor meget skidt der ligger her i bunden. Den her, den er faktisk ret ren, der er ikke så meget snavs. Men ellers kan der godt samle sig en del malingsrester og så videre fra tanken her i bunddækslet i svømmehuset. Så har vi så lidt svømmeren. Det skal være lidt forsigtig med. Ikke noget med at kaste rundt på den. Helt nede i bunden af det hul her, der har vi hoveddysen. Jeg ved ikke, om man kan se dernede, men der skulle gerne være en ligekærv, så man kan skrue dysen ud. Sådan. Det er lidt vigtigt, at man finder en skruetrækker, som passer ordentligt, fordi at, det er lidt noget bøvl, hvis man kommer til at ødelægge kærven. Den passer så fint, så den ikke kan kilde sig fast. Aller sidste ting på listen, det er tomgangsdysen, som sidder nede i bunden af det her skrårør. Og det er samme historie som før. Der sidder en ligekærv, som man skal forsøge at fange med en skruetrækker, som passer. Det skal være en skruetrækker, der ikke er isoleret, tror jeg. Så er det simpelthen noget med at føle sig frem. Sådan. Tomgangsdysen. Selve gasstemplet eller gasspjældet på en 38 karburator, ligesom den her, der sidder nålen fast med sådan en lille låsering hernede, som bare skal vippes ud. Så skal man lige passe på, at den ikke flyver langt væk. Hvis ellers lige kan få den af, sådan der. Og når vi fjerner låseringen, så kan vi tage selve nålen op. Og der er det også en god idé lige at notere sig, hvor at den her ring sidder. Nålen den er udstyret. Prøv lige at tage den af her.
Nålen den er udstyret med 3 hakker. Det vil sige 3 forskellige stillinger kan man justere nålehøjden i. Den er den taget i det midterste, og det gør de fleste nok på en 38 karburator. Så inden man lige rykker det fra hinanden, så noterer man så lige, i hvilket hak at den her låseskive sidder i. Den sidder i det midterste her i. Det er fint. Hvis man vil, så kan man afmontere gaskablet fra gasstemplet. Der sidder sådan en lille låsering her på selve kablet, som man så ligesom skal få trukket af med en tang eller sådan et eller andet. Og det er også sådan en lille en, man lige skal passe på, at den ikke flyver langt væk, når den ryger af. Den er sådan lidt... Den kan godt være lidt træls. Nå, nu kommer den vist. Lille bitte låsering. Og så kan vi bare trække kabel baglæns gennem gasstemplet. Så fjederen af, og vi kan skrue selve dækslet af. Topdækslet her til karburatoren. Også bare sådan, vi kan få det gjort ordentligt rent også. Så fik vi skilt hele karburatoren ad. Så skal det hele bare rengøres. Og så kan vi prøve at tjekke nogle af de enkelte dele igennem, for at se, om det hele er i orden, inden vi samler den igen. Så vi får alle delene afrenset i fortynder. Og vi kunne egentlig sagtens begynde at samle det nu. Men jeg kan rigtig godt lide også at give det en tur i et ultralyskar. Det er ikke fordi det er dødeligt nødvendigt med et ultralyskar til en karburator, men det er altså en rigtig god idé i forhold til at få rengjort nogle af alle de her små boringer, dyser osv., hvor man normalt aldrig nogensinde vil kunne komme ind med en børste. Så jeg plejer altid at give det en tur i ultralyskarret, og de kan fås i rigtig mange udformninger og størrelser. Den her den har jeg købt i Aldi for 200 kroner for rigtig mange år siden efterhånden. Den er super fin lige til sådan små stumper som karburator. Så man behøver ikke at gå ud og investere i de her kæmpe store, dyre ultralyskar, som både kan varme og alt muligt andet fancy. De her små, der er beregnet til briller og smykker osv., de er altså ganske udmærket til det her. Så nu giver vi lige delene en tur i det også, så de bliver helt fuldstændig rene. Man kan købe alle mulige smarte væsker til at putte i ultralyskar, forskellige former for rensevæske. Jeg har egentlig bedst erfaring med at bruge rigtig varmt vand, og så lige et hjørne af sådan en opvasketap. Det er altså rigtig effektivt. Og der skal ikke ret meget til, at hjørnet den her, det er mere end rigeligt. Hvis jeg ellers lige kan få noget knækket af. Så kan huset få lov til at ligge og hygge sig der i en 5 minutters tid. Au, for fanden. Altså et eller andet er der i hvert fald blevet fjernet, fordi at vandet det har fået sådan en noget grumset farve i forhold til før. Så der er der kommet et eller andet skidt af karburatorhuset her. Så tror jeg ikke, vi får delene mere rene, end de er nu.
Udover at have alle delene i ultralyd, så har jeg også lige renset de her 2 bolde på en roterende stålbørste, sådan at jeg har fået alt det her rust af. Så boldene de nemt kan glide ind og ud af hullerne her i chokerspjældet. Og så har jeg også lige sådan frisket bundskruen her til svømmehuset. Den var temmelig ridset, og der er nogen, der har været ved at justere på størrelsen af den her møtrik. Ja, rent kosmetisk. Den er ikke perfekt, men det er bedre end før. Godt. Inden vi går i gang med at samle karburatoren, så er vi nødt til lige at prøve at gennemgå nogle af tingene, sådan at vi ikke bare samler karburatoren med de problemer, den eventuelt havde før. Hvis vi starter med selve karburatorhuset, det skal selvfølgelig være rent, især indvendigt. Og det man nok skal være mest opmærksom på, det er selvfølgelig, at den er ren herinde ved gasstemplet. Og så har vi til tomgangssystemet, der har vi jo det her skruerør, som blander luft heroppe fra og benzin nede fra svømmehuset, som kommer ud gennem de her 2 små huller, man måske kan se her. Og det er selvfølgelig vigtigt at sikre sig, at de 2 huller de ikke er fyldt op med skidt. Så det er noget med at få, man kan bruge en rensenål, og hvis man ikke har en rensenål, kan man bruge, ligesom jeg gør, en tråd fra en stålbørste. Få det kørt ned igennem de her 2 små huller, så vi er helt sikre på, at de ikke er stoppet til. Godt. Når vi nu er ved huset, så kan vi lige så godt samtidig gå videre til selve gasstemplet. Grunden til, at jeg har... Normalt er det ikke nødvendigt at afmontere gasstempel fra gaskablet. Det har jeg gjort nu, fordi at det er meget nemmere at vurdere, hvor slidt gasstemplet er i forhold til huset, når man ikke bliver forstyrret af den fjeder, der normalt sidder her. Det man selvfølgelig er interesseret i, det er, at gasstemplet det kan køre frit op og ned herinde i huset. Men man er samtidig også interesseret i, at det ikke vakler for meget, at det kan få løst. Så det vil sige, når man putter gasstemplet ned her, så tager man fat og ligesom vrikker det frem og tilbage. Det vil nok være utopi at opnå et gasstempel, som slet ikke har noget slør, hvor det samtidig kan bevæge sig frit op og ned. Men hvis man ligesom kan få en fornemmelse af, at det ikke vakler for meget, så er man rigtig godt skridt på vejen. Det her det ser ret fornuftigt ud, synes jeg. Det er egentlig forholdsvis nemt at tjekke, også mens karburatoren sidder på nimbussen. Det kan vi lige prøve, når vi når dertil og skal montere den igen og justere den ind. Det, der ligesom er problemet, det er, at hvis gasstemplet bliver for slidt, så kan den ligesom suge falsk luft, fordi gasstemplet ikke lukker tæt her i siderne omkring huset, eller op mod huset. Så hvis man sådan ligesom kan vakle det her for meget frem og tilbage, så er det altså svært at få den til at gå ordentligt. Det man så kan gøre, hvis man har problemer med, at huset eller stempel i princippet er for slidt, og det vakler for meget, så kan man købe et gasstempel i overstørrelse, det vil sige tykkere, som så af gode grunde jo så ikke kan gå ned i huset. Så man er nødt til at få boret huset op. Det kan altså være nødvendigt, hvis det her del er meget slidt. Det her det kører sådan forholdsvis fornuftigt. Men der er altså nogle af dem, hvor de virkelig vakler meget. Man kan næsten måske høre, der er en lille smule her. Så. Det var gasstemplet. Og nu vi er ved gasstemplet, så sidder det jo sjovt nok fast til gaskablet. Og en af de største sådan syndere ved gaskablet, ikke fordi det har den store betydning i forhold til, hvordan karburatoren kører normalt, men rigtig mange af de her gummibeskyttelseshætter her, de revner. Og nu er den her 3-4 sæsoner gammel, og den er også ved at godt og grundigt at være mør. De sidder jo ude i UV-lys fra solen og varme og benzindampe, og de har et hårdt liv, de her gummistykker.
Og rigtig mange Nimbus'er, de kører rundt med dem her, hvor de er mere eller mindre rådnet væk. Det er ikke sådan super godt i forhold til at holde tæt her i toppen af karburatoren for skidt og snavs og så videre. Det kan man selvfølgelig købe og udskifte forholdsvis billigt. Hvilket jeg jo egentlig har tænkt mig at gøre ved den her. Altså den kunne godt køre en sæson mere, det er slet ikke det. Men nu har vi karburatoren skilt ad, så kan jeg lige så godt skifte den. Og så har jeg fundet ud af, at mit gaskabel det er flækket her. Ikke noget katastrofalt, det kunne også sagtens køre videre. Men når jeg alligevel skal skifte gummistykket her, så tænker jeg, ved du hvad, det får sgu et helt nyt gaskabel. Så er vi sikre på, at det spiller hele næste sæson. Så gaskabel bliver kasseret i hvert fald. En sidste ting omkring gaskablet, det er selvfølgelig lige at tjekke, at det øje, som sidder oppe i gaskrogen ved gashåndtaget, at det ikke er næsten slidt igennem. Det her det har et lille hak, men det er ikke noget, der ikke kan køre videre, hvis det var det. Og mindst lige så vigtigt at tjekke selve gaskrogen heroppe på gashåndtaget. De kan altså godt blive slidt over her i bukket, hvor et øje til gaskablet det sidder fast. Og det er eddermame træls at knække en gaskrog, fordi så kommer man til at køre hjem bare ved at sidde og hive i gaskablet med hånden. Det er sådan lidt bøvlet. Men det ser rigtig fint ud, det her. Også i øvrigt en rigtig god idé at køre rundt med en ekstra gaskrog i sidetasken, just in case. Hvis man nu selv eller en af ens marker knækker en gaskrog. Man kan udskifte dem uden værktøj, og det tager ganske få sekunder, så. Men det er i hvert fald lige en ting at være opmærksom på. Så har vi svømmeren. Den skal selvfølgelig være hel og tæt, og det er jeg ret sikker på, at den her er. Hvis man er i tvivl om en svømmer er tæt, så kan man selvfølgelig, når man afmonterer den, ryste den, for at høre, om der skulle være noget væske, altså benzin indvendigt. Hvis der er det, så skal man nok kigge sig ud om efter en ny svømmer, eller få den repareret. Man kan også selvfølgelig bare smide den ned i en kop vand og holde den nede under, og så se om det bobler op og så videre. Altså, det er rimelig simpelt at tjekke, om en svømmer den er tæt. Og det skal den selvfølgelig være. Den skal jo selvfølgelig være 100% tæt. Ellers får vi ikke karburatoren til at virke ordentligt. Og det er den her. Så det er fint. Bunddysen. Selvfølgelig renses. De her tal, dem kommer vi lige tilbage til lidt senere. Så har vi svømmernålen og sædet, som jo sidder og lukker for benzinen. Sådan her. Svømmeren trykker op med nålen op mod sædet og lukker, og når så svømmeren den går nedad igen, så lukker den op for benzinen ned til svømmehuset. Det, der er vigtigt at tjekke her, det er overfladen her på nålen. De bliver jo slidt med tiden, og ved tiden der vil det ligesom opstå sådan et hak her, hvor den sidder op mod sædet. Det er måske lidt svært at vise på kamera. Altså den her, man kan godt se, den har en linje, men jeg kan ikke mærke den linje med min negl. Den nemmeste måde at tjekke det her på, det er, at man tager sædet, putter svømmeren op i, og så egentlig uden at trykke ret meget her på, eller bare lige holde den på plads, så prøver man at blæse her ned igennem. Og der skal man altså overhovedet ikke kunne blæse noget luft igennem. Den allerbedste måde, det er faktisk at blæse det opad, sådan at nålen her, den kun bruger sin egen vægt mod sædet, så kan man gøre sådan her. Og uanset hvor meget jeg blæser, så kommer der ikke noget luft. Hvis der kommer luft af dem, så skal både sæde og benzin-nålen, eller nålen, de skal skiftes. Og dem skifter man normalt samtidig. Altså det er ikke noget med at bare skifte nålen ud. Fordi de bliver slidt sammen, de her, så man vil typisk opleve, hvis man kun skifter den ene af delene, så er det alligevel utæt. Så udskift begge to. Og det er jo de her klassiske
klassiske symptomer med karburatoren, hvis svømmernålen her er utæt, så vil karburatoren simpelthen flyde over, fordi den kan ikke lukke for benzinen, så der kommer for meget benzin ind i svømmehuset, og så løber det ud her ved det her overløbshul i svømmehuset. Så pisser det ud med benzin, voldsomt irriterende, det er en klassisk fejl. Så det gælder om at virkelig være opmærksom på de her to dele, hvis man vil undgå, at ens karburator løber over. Udover at karburatoren den vil løbe over, hvis svømmernålen her er utæt, så vil langt de fleste også opleve, at deres karburator den løber over, når motoren er rigtig varm og bliver parkeret. Det er sådan en klassisk ting på en Nimbus, det er, at når motoren er rigtig varm, og man parkerer sin Nimbus og slukker motoren, så vil varmen fra motorblokken eller fra topstykket, det vil trække ud i karburatoren, hvilket gør karburatoren så varm, at benzinen herinde i svømmehuset det begynder at koge. Og så kan det sådan ligesom boble eller sprøjte ud med benzin her fra overløbshullet. Det er altså fuldstændig normalt. Det kan man ikke rigtig undgå. Den mulighed, man har for at prøve at begrænse det her kogeri fra karburatoren, det er at montere sådan en lidt tykkere pakning her mellem karburatoren og topstykket. Man kan se, at den her den ser sådan ligesom ud, som om at den er lavet af to pakninger, der er sat sammen. Det gør selvfølgelig, jo tykkere den her pakning er, jo bedre isolering, altså temperaturisolering er der mellem topstykket og karburatoren. Og de har ikke nogen indflydelse på, hvordan karburatoren og motoren opfører sig i øvrigt, så man kan lige så godt bare montere den her for ligesom at afhjælpe det der fænomen med, at karburatoren den koger benzinen, når motoren er varm. Et andet lille trick til at undgå det her med, at karburatoren den vil koge over, når Nimbusen bliver parkeret, og den er rigtig varm. Hvis man ligesom ved, at man skal ind om et par 100 meter og købe en is, eller hvad ved jeg, så kan man altså med fordel lige slukke for benzinen, op på benzinhanen under tanken, sådan at man lige kører de sidste par 100 meter med lukket benzinhane. Det vil gøre, at man forbruger den mængde benzin, der står i svømmehuset. Man kan sagtens køre et par 100 meter, sådan i normalt tempo med benzinhanen lukket. Det gør så, at når man endelig parkerer Nimbusen, så vil der næsten ikke være noget benzin tilbage i svømmehuset. Og så er der ligesom ikke rigtig noget, der kan koge af. Når man så kommer ud og skal starte sin Nimbus igen, så kan den typisk godt være lidt svær at starte, hvis benzinen den står og koger herinde. Så en anden fordel ved det der, det er, at når man så åbner for benzin, så kommer der dejlig kold benzin ned i svømmehuset. Og så er den meget nemmere at starte igen. Så bliver lynhurtigt kølet af i forhold til, hvis der står varm, mere eller mindre kogende benzin herinde i svømmehuset. Godt, det var svømmernål og sæde. Så har vi selve nålen i karburatoren og hoveddysen her. Med tiden så kan dysene her jo blive godt og grundigt slidt. De kan være utrolig ovale, hvis de har kørt i rigtig lang tid. Så det er en god idé lige at tjekke dysen her, om hullet det skulle være ovalt. I øvrigt også lige tjekke, om nålen er lige, om der er store mærker og så videre. Den ser rimelig fornuftig ud, den her. Sådan at sløret her, når man prøver at vakle med de her to ting, at det ikke er større i en retning eller en anden, så er det altså på tide at udskifte sin dyse. Nålen her har heroppe i toppen 3 hak, hvor man kan placere den her låsering, eller hvad vi nu skal kalde den. Hvis man sætter ringen i den nederste hak, så flytter man nålen en lille smule opad. Det vil sige, at man lukker op for mere benzin hernede fra dysen. Og dermed får man det, man kalder for en federe blanding i motoren. Hvis man flytter skiven op i det øverste hak, så rykker man nålen lidt nedad. Sådan der. Det vil sige, at fordi nålen er konisk, så lukker den mere til for det hul, hvor benzinen kommer op. Det vil sige, at man får det, man kalder for en magere blanding. Ikke så meget benzin til motoren. Og selvfølgelig er det heldigvis den gyldne middelvej, det er at stille den i midten, som jeg har gjort her.
Og det vil jeg påstå er rigeligt fint for langt de fleste. Og hvordan finder man ud af, hvilket hak den her skive den skal sidde i? Altså hvor fed og hvor mager en blanding skal man køre med på sin Nimbus? Det gør man hovedsageligt, altså der er rigtig mange faktorer, der spiller ind på de her ting, men hovedsageligt så gør man det ved at tjekke sine tændrør. Hvis ens tændrør, hvis man kæmper meget med, at ens tændrør, de soder rigtig meget, og simpelthen blokker til i sod og skidt, så kan det være fordi, og jeg understreger, kan være fordi, at man kører med en for fed blanding i sin karburator. Det vil sige, hvis nålen nu sidder i det nederste hak, får den måske for meget benzin. Så det vil sige, at det kan være en god idé at prøve at tjekke, hvor ens nål den står henne. Nu er den her lille video omkring karburator, så vi vil ikke lige den her gang gå ind i en masse forklaring om, hvordan man kigger tændrør. Det er der jo også rigtig mange andre fine videoer her på YouTube eller bøger, eller hvad ved jeg, der kan forklare. Så det gider vi ikke gå ind i det gider vi ikke gå mere ind i lige nu. Men som udgangspunkt, stil skiven i det midterste hak. En sidste ting, der er en rigtig god idé lige at tjekke, det er tomgangsdysen, som jo har det her forsvindende lille bitte hul. Her tager vi igen bare vores hår fra stålbørsten, og så lige prikker herop igennem, sådan at vi er helt sikre på, at hullet her det ikke er stoppet. Og så er det ellers bare at holde den op mod lyset. Lige at tjekke, det gider jeg ikke engang prøve her på kamera, fordi det er umuligt. Men hold den op mod lyset og tjek, at man kan se igennem hullet i tomgangsdysen. Og det kan jeg her. Så det er super. Så skal vi sådan set bare i gang med at samle karburatoren igen. Som sagt, så har jeg valgt at skifte hele gaskablet med gummihætte og nyt kabel og det hele. Så det tror jeg lige, vi lægger ud med. Så gaskabel, dæksel, fjeder, gasstempel, nål, låsering til nålen og den lille låsering her til selve gaskablet. Vi starter med dækslet. Skruer vi bare lige løs derpå. Sådan der. Så fjederen derop til. Og så skal vi have gaskabel i. Og have sat den lille låsering her på. Så for at få lidt mere, den er temmelig irriterende, den her fjeder, når man står og roder med det her. Så jeg plejer lige at montere en eller anden form for klemme. Klemme fjederen her lidt væk af vejen. Fordi så kan man ligesom få lidt arbejdsro heroppe i den anden ende. Uden at fjeden den hele tiden prøver at puffe stempel væk, når man står og arbejder med det. Sådan der. Og så er den her lille bitte låsering, klemmering, ind i hakket på enden af kablet her. Og så lige en eller anden form for tang til at klemme den fast med. Så kan den ikke falde af. Så kan vi godt fjerne vores tang. Og få gasstemplet eller gaskabel på plads hernede i stemplet. Der har vi vores koniske nål. Som sagt, så kører jeg med låseringen her i det midterste hak. Fordi at mine tændrør synes jeg ser rigtig fine ud med den indstilling. Så det fortsætter jeg med. Så låseringen her ned i hakket. Plejer man at kunne klemme fast sådan der, klik med fingrene. Og vores nål den ligger her og dingler som den skal. Ser fint ud. Så er gaskablet klar til at blive monteret lige lidt senere.
Så er det tomgangsdysen, der jo skal skrues ned i bunden af det rør, af det skrårør her. Så den klopper vi derned. Fanger kærven. Sådan. Og den skal altså ikke overspændes. Den skal bare lige trækkes til. Rigeligt. Der skal ikke ret meget til. Det var tomgangsdysen. Og nu, når vi nu er ved tomgangssystemet, så kan vi lige så godt sætte justerskruen i. Til, altså luftskruen til tomgangsjusteringen. Skrue og fjeder. Der har vi en justering, vi skal opnå. Jeg skal lige få en bredere skruetrækker. Og her er grundjusteringen, at man skruer skruen hele vejen ind. Sådan der. Til man ikke kan mere. Og så skruer man den halvanden omgang ud. Det vil sige en halv, en hel, halvanden. Så har vi styr på vores grundjustering på luftskruen til tomgangsblandingen. Godt. Så tager vi vores hoveddyse. Og ligesom med tomgangsdysen, så skal den altså ikke overspændes. Den kan ikke falde ud. Sådan der. Bare lige spændes til. Så har vi hoveddysen på plads. Så tror jeg, at vi rykker over i skruestikken. Hvis vi fortsætter fra bunden af her, hvor vi ligesom kom fra, så har vi sat vores hoveddyse i. Det næste, vi skal have i, det er accelerationsstemplet. Det kan vende på to måder, den rigtige og forkerte. Den rigtige er, at den her lille fiberskive, den skal vende opad, når karburatoren den sidder på cyklen. Nu er karburatoren på hovedet. Det vil sige, at den her den skal også være på hovedet. Så det skal monteres sådan her. Man kan også med andre ord sige, at skiven den skal i først. Sådan, plop. Så har vi den lille fjeder. I med den. Sådan der. Og til sidst har vi bunddysen. Normalt, eller hvad skal man sige, originalt, der er ikke nogen pakning her mellem bunddysen og selve karburatorhuset. Rigtig mange Nimbusser, de bliver med tiden utæt i den her pakflade, og det er min også. Så det er rigtig mange, der gør, inklusive mig selv. Det er lige at montere sådan en fiberpakning her mellem bunddysen og huset. Så man skal ikke fortvivle, hvis ens karburator ikke har den her pakning, og hvis den i øvrigt er tæt, så behøver der ikke at være nogen pakning. Men min den holder altså ikke tæt uden, så den får lige sådan en fiberskive. Så bare stille og roligt ned oven på fjederen og spænde godt til. Så kan vi fortsætte til svømmehuset. Der starter vi med at montere sædet her i toppen. Det har gevind i begge ender. Heldigvis så er der kun et af dem, der passer hernede i, så man er ikke i tvivl om, hvordan det skal vende. Nogle maskiner er udstyret med en pakning herunder sædet til svømmernålen. Det kommer vi lige tilbage til, hvad det betyder. Så vender vi den lige om. Tager vi vores svømmernål. Selvfølgelig med spidsen heroppe i sædet. Sådan der, plopper i. Så er det svømmerens tur. Den har sådan en lille hak her, som passer ind i svømmernålen, så det skal selvfølgelig vende op mod den.
Plop. Bundskruen her til svømmerhuset. Jeg plejer at sætte en ny pakning i, når jeg har den skilt ad. Ikke fordi den gamle her, som jeg lige har taget af, den kunne nok også godt have kørt videre, men for en god ordens skyld, så ryger der en ny i. Så skal man selvfølgelig lige være opmærksom på, at pakningen den ligesom ryger ned på plads i recessen hernede i selve svømmerhuset. Sådan der. Og så var det vist nok blevet en 17'er, det der, tror jeg. Lige præcis bundeskruen her, eller bundproppen til svømmerhuset, den skal altså spændes godt fast. Fordi den kan godt arbejde så løs. Hvis man nu ikke har en skruestik, så vent med at spænde den til man får karburatoren monteret over på cyklen igen. Den skal nemlig spændes godt til. Det er super træls at tabe bunden af svømmehuset. Det skulle vi helst undgå. Sådan, så kan vi høre svømmeren ligge og rasle rundt dernede. Så er vi ikke så langt fra at være i mål. Nu kan vi justere skruen til tomgangshastigheden. Sætter vi bare i her i bunden. Og jeg skruer den bare i, så vi lige nøjagtigt kan se toppen af skruen her i hullet. Det behøver ikke stikke op endnu. Det kommer vi til, når vi justerer karburatoren. Jeg tror lige, vi sætter den over i skruestikken igen. Så har vi lidt bedre styr på den, til når vi skal montere vores gaskabel. Eller gasstempel. Og jeg er kunsten selvfølgelig at få nålen til at ramme hullet nede i bunden af karburatorhuset eller spjælhuset. Sådan der. Så presser vi toppladen ned der. Og så lader vores låsering på. Og her er det en god idé at sætte den flade del af låseringen ud mod, altså væk fra motoren. Ikke fordi der har den store betydning for, hvordan det kører. Det er sådan set ligegyldigt. Men hvis man skal have gasstemplet af en eller anden grund, mens karburatoren er monteret på cyklen, så er det meget lidt nemmere at lige at få fat med en skruetrækker her udefra, i stedet for hvis motoren hele tiden er i vejen. Så lille fif, det er at montere det flade del væk fra motoren, ud mod luftfilteret. Og så på med den nye fine gummihætte her. Sådan. Og så kan vi jo lige lave en lille test, hvor vi hiver i gaskablet. Og ser det hele, det kører som det skal. Det ser fint ud. Til sidst, chokerspjældet, hvor vi jo tog den lille fjeder og kugle ud, for at få gjort det hele rent. Så skal vi selvfølgelig lige her i igen. Og der tager vi lige lidt fedt. Her til kuglen. Og en lille smule på fjederen her. Ned med den. Og så skruen på plads til sidst. Så kører det fint igen. Så fik vi lavet en lille gennemgang, adskillelse, rensning og samling igen af karburatoren. Udskiftning af letpakninger osv. Nyt gaskabel. Jeg håber, der var nogen, der fik lidt ud af det. Næste gang, der sætter vi karburatoren tilbage på Nimbussen og får den justeret, så vi er helt klar til sæsonen igen. Tusind tak, fordi I så med. Vi ses.